Hvad så derude, Jakob Sumana her. I dag vil jeg tage igennem en mega nice rygtræning. Hvor skal vi træne i dag? I Gymland. Det er vores lokale center herovre i Grækenland, mens vi er på vores lille ferie herovre. Det er et udmærket center, og de har et mega nice areal ovenpå. Helt op på taget, hvor man kan lave en masse sådan crossfit-agtig træning og flyvækstræning. Og en masse kropstræning. Men centeret er udmærket. Det er slet ikke ligesom de hardcore center i Danmark, hvor jeg træner i sådan nogle forskellige center som Anchor og Loaded og Best of Bronze og alle mulige center, som har alle de her forskellige redskaber. Men her har de lige det basale, det man skal bruge. Vi ses deroppe. Så ja, det var opvarmning. 5 minutter. Jeg starter altid mine træninger med lidt opvarmning. Mellem 5 til 15 minutter. Og alt over 15 minutter, det er faktisk videnskabeligt bevist, at det kan gå ind og tage fra en styrke under træningen. Så over 15 minutter, det vil jeg gerne befale. Men 5 til 15 minutter. Ja, så er vi i gang. Nu kører vi standing cable rows her. Rigtig vigtigt, det er rigtig koncentreret. Vi kører dem stille og roligt. Vi har et godt squeeze, som man kalder det, når man har en kontraktion bag til. Bag og lige hold og spin op i ryggen. Noget knæ. Her kører vi omkring 15 gentagelser, så det er rimelig høje gentagelser, men stille og roligt og rigtig koncentreret og bevæge sig. Næste øvelse, vi kører, er simpelthen rowmaskinen til ryggen. Vi kører et kæmpe dropset, det vil sige, at vi lige varmer kroppen lidt op, og så kører vi den væk, hvor man cirka kan køre omkring 10 gentagelser. Så det skal være ret tungt. Når vi har kørt 10 gentagelser, så dropper vi i vægten, så tager vi simpelthen pillen, lige tager den et par hakker op, så vi kan køre 10 igen. Det gør vi 5 gange, så et kæmpe dropset, hvor vi dropper i vægten. Uden nogen pause med dem. Så det er bare simpelthen, når vi slipper vægten, så sætter vi pinden lidt op, så der er lidt mindre vægt på, og så er det bare ved at køre igen. Så vi går i gang. Og jeg har allerede lige taget 3 opvarmningssæt, så jeg er godt varm og klar til at køre det her kæmpe sæt. Virkelig hårdt. Men et dropset, det er noget, der virkelig giver noget, der brænder, og sørger for at holde formen. Og det er ikke bare med, at man kaster vægten frem og tilbage. Men sørger for, at skulderbladerne bag til samles. Og når man kommer fremad, så spreder man skulderbladerne sådan her. Det er sådan en essensen ved at træne ryg. Og ramme den midt og stille ryggen. Det er, at man arbejder med skulderbladerne ud og ind. Videre til næste øvelse. Den næste øvelse, vi kører her, er cable rows med underhåndsgreb, så reverse grip. Det vi gør her, det er, at vi kører eksklusivt op, holder den 3 sekunder i toppen her, og så kører vi stille og roligt ned i negativ, helt ud af strækker. Så godt med det. Nå.
2, 3. 2, 3. 2, 3. Kører vi omkring 10 gentagelser. Oh ja, godt. Så skal vi til den her pull-downs med 4 forskellige variationer. Først starter med at køre den meget koncentreret og langsomt bag nakken. Når jeg har gjort det, så kører den foran hovedet, men jeg sørger for at ikke komme for langt tilbage. Jeg modtager med brystet og stiller roligt op. Når jeg har kørt den, så på den tredje variation går jeg lidt tilbage og kører 10 igen. Det 30 allerede, den er mega hård. Og på den sidste, når jeg er helt færdig med ryg, bare virkelig rammer, så kører dem helt ned og prøver at komme ned og ramme brystet hver evig eneste gang. Så når man læner sig helt tilbage, så er det den nederste af brystet, der rammer. I starten rammer det øverste af brystet, når jeg kommer over til fronten. Det man skal huske, det er, hvis det er, at man syrer rigtig godt op i biceps, så det være en god idé at tage et hook-greb, et overhåndsgreb, hvor at tommelfingeren simpelthen kommer ovenfra, i stedet for at man holder under. Man kan også syre godt op i underarmen, hvis det er, man holder sådan her. Så prøv med overhåndsgrebet, hook-grebet. Nu gør vi. Dagens finisher, dagens allersidste øvelse er dumbbell rows. Det vi gør, det er, at vi kører den i 2 variationer. Ja. Vi starter med at køre den ude, så med lillefingeren udad. På den her måde, når vi hiver op, så er det med at få ud fra min ryg. Når vi har kørt 10 der, så drejer vi albuen ned der og kører den op her, og sørger for at få et godt stræk herude. Og så har vi fokus på vingerne. Så det er med at brede. Så vi starter med tykkelsen på midtryg, og så går vi over og fokuserer på breden til vingerne. Lad os starte. Oh ja. Jeg håber, I har fået noget ud af den her video i dag, og i hvert fald har fået noget inspiration til nogle andre øvelser.
Så det handler altid om at udfordre kroppen med nogle nye øvelser, nogle nye måder at gøre det på, og ligesom hele tiden at prøve at optimere ens teknik. Så hvis du ikke har prøvet nogle af de her øvelser før, så prøv at inkorporere det i din træning, og så smid en kommentar under og tag din buddy, som måske skal prøve nogle af de her øvelser. Vi ses!